Det her, det er bestemt ikke noget, man skal gøre, når bilen er i fart. Jeg er nemlig ombord i en af de 60'er biler, hvor man så stort på, hvilke vej dørene de vendte. For eksempel som i denne Fiat Multipla. Og jo, seerne hørte faktisk rigtigt. En Multipla, godt 40 år gammel. Vi kender i dag Multipla som Fiats store familiecontainer med 3 sæder side om side, men sådan var det ikke i stamfaren til nutidens Multipla. Den har sæderne placeret 2 og 2 i 3 rækker. Urmultiplanen har vi fundet her i Aalestrup, hvor vi er på besøg hos ejeren, studerende og byrådspolitiker Henrik Bygholm, og det er en meget sjælden bil. Det er fuldstændig korrekt. Der er, så vidt jeg ved, kun et eksemplar ud over den her på plader her i landet. Så den er meget sjælden. Og hvor har du fundet den henne? Jamen, jeg har faktisk fundet den i Møgeltønder, men den kommer fra Stockholm, altså jeg importerer den fra Sverige. Den spøjse Fiat, som det er svært at se, hvad der er forende og bagende på, måler fra kofanger til kofanger kun 3,5 meter. Til gengæld har den en pæn højde, næsten 1,60 meter, og det er hemmeligheden ved, at der er blevet plads til 6 sæder i bilen. Den store sædehøjde gør, at sæderne kan være lidt tættere på hinanden, og så kan de lige som i en moderne MPV lægges ned og give mere plads. På den der måde, og lige stand med det bagerste hold sæder. Så er der plads. Så allerede i 1950'erne, der kunne man altså lave sådan nogle MPV'er, som det hedder i dag. Men en ting er de mange sæder, en anden er at køre i bilen. Noget af det første, man lægger mærke til, når man kommer ind i den lille Multipla, ja, det er det kæmpe store rat, og så et meget spartansk instrumentbord. Men hvordan er det at sidde bag rattet, Henrik? Jamen, det er jo altid en fornøjelse at sidde bag rattet i sådan en veteranbil her. Og instrumenteringen, det er jo en del af charmen med de gamle biler, det er, den er så simpel. Hvordan er den så at køre? Altså, jeg tænker på køreegenskaber. Jamen, den kører sådan set imponerende godt, synes jeg, men den er meget vindfølsom på grund af bilens form. Og men også fordi der er en lille speciel detalje, i hvert fald i forhold til nutidens biler. Motoren ligger bag. Ja, den ligger helt ude agter om her. Så det giver også lidt dårligere køreegenskaber. Og motoren, fortæl lige lidt om den, Henrik. Motoren, det er en 770 kubik motor med 32 heste, så det er ikke sådan noget vildt, men... Det er ikke en helt Ferrari. Nej, det er ikke rendyrket Ferrari, den her. Men nu kører vi lige op ad bakken her, kan jeg se, men den kan godt følge med i trafikken. Ja, det er ingen problem. Så er der jo også noget, man lægger meget mærke til ved nye biler i dag, eller går meget op i, nemlig sikkerheden. Hvordan er det i den her? Ja, der var jo ikke noget, der hed airbag dengang. Den her, den blev lavet. Så den eneste airbag, der er den her, det er den, der sidder på bugen af mig. Og komforten, hvordan er den? Altså, nu kører vi ikke så stærkt her. Hvis nu vi forestiller os, at vi kører 80-90 km på motorvejen. Men så vil jeg nok anbefale, det var tegnsprog, vi brugte i stedet for, at vi sad og snakke. Nej, vi skal råbe højt, hvis vi kører stærkt. Henrik Bygholms interesse for veteranbiler stammer helt tilbage til drengetiden, da han blev forelsket i en trehjulet kabinescooter, og i 1988 fik han selv en. Men så voksede familien, og Multiplanen blev købt. Og ud over de 6 sæder er der en tillægsgevinst. Det er jo en bil, der appellerer til folk, de kommer hen og snakker. Og det er jo altid med et stort smil på, og det er jo en god måde at møde folk på. Og tak til Henrik Bygholm for køreturen. Jeg skylder også lige sige, at han er formand for en meget aktiv klub her i Aalestrup for elskere af veteranbilkøretøjer. I øvrigt er han selv indehaver af flere andre spøjse biler, blandt andet denne BMW Isetta, en trehjulet bil, som vækker mindst lige så stor opsigt som Fiat Multipla.